Hej, god aften. Jeg havde jo lovet at vise det her vandperle ting her, at jeg snakkede om på et tidspunkt. Hvordan det ville være med lys ned i. Og ja, lighter. Så tænder vi lige lyset her. Og så må jeg heller lige slukke det her. Her har jeg simpelthen glasrør med sådan rødlige nogle og nogle grønne. Og så et lys i. Ah, det ser hyggeligt ud, hva'? Kan jeg se her tæt på. Og der er små gelé-agtige nogle. Som man kan se, så er jeg ikke lige kommet med kalenderlyset her. Men ja, det kan jo så tages op og ned, som man har lyst til. Hyggeligt. Det er det i hvert fald. Og ja. Jeg synes vandperler, det er sgu en sjov ting. Og så kan de jo blive ved med at bruges. Kan man sige. Så. Ja, men det var bare ligesom lovet. Ha' det lækkert, ikke? Hej hej!